Ja, nu kan jeg nemlig finde ud af at optage Roblox. Okay, Lasse. Jeg vil filme noget Phantom Force, okay? Ja, jeg filmer noget Phantom Force. Det gør det bare. Jeg er allerede i gang med det. Nå, hej YouTube. Hallo. I kender godt Lasse. Du burde det. Nå, lad os komme i gang. Det her er min sniper. Lad os spille det med det. Jeg tror jeg spiller med det her. Hvad er det her? Ninja Tycoon. Hvad så YouTube for min musikfilm på? Jeg spiller med noget Ninja Tycoon. Og jeg spiller noget Phantom Force. Det er der mange, der kender. Og jeg har magten her. Det er så på base. Ja, okay. 360 no scope, Lasse. Eller 360 quick scope. Eller, nej, ikke 360, bare quick scope. Her er min base. Der er min fordel. Ja, nu har jeg en base. Holy. Jeg skal dele. Okay. Okay. Der er noget våben. Og det her det starter våben. Jeg plejer bare lidt det her. Og det var så en der. Jeg håber I vil like, subscribe til min YouTube-kanal. Ja, jeg synes I skal subscribe til Lasses kanal. Og link i beskrivelsen til Martins. Jeg har direkte bare gjort sådan, at inde på min kanal kan man gå ind på din kanal. Hvad? Inde på min kanal har jeg lavet et link, så man kan gå ind på dig og Sørens kanal. Okay, jeg går lige ind og kigger. Når jeg har soppet. Det kan man også med mig. Oh shit. Jeg synes altså, I subscribe til ham. Jeg synes altså, subscribe til mig. Vi subscribe igen. Putin Gaming. Og så på Grow. Tak for det. Tak for det. Jeg er rigtig glad for, at du vil sub til mig. Jeg er rigtig glad. Og jeg... Okay, hvad fanden kom ind i min base og dræbte mig? Hvad fanden gjorde det? Jeg siger, hvad fanden kan komme ind i min base? På alt er blevet lukket ned. Og der er ingen, der kan komme ind. Der. Så. Erstat. Den der. Der. Jeg kan ikke have den her. Fanden kan han komme ind? Ej, hvad er de sorte? Fuck det. Er han ovenpå? Jeg håber, jeg kraftigt ikke kan have. Godt. Den er lidt tricky, hvis jeg den gider at hoppe op. Sådan. Bum. Og bum. Lasse, prøv at høre her. Så er vi modstandervej. Lasse, prøv at høre her. Okay, plan A virkede ikke, men heldigvis er der 25 andre bogstaver i alfabetet. Okay. Forstår du den? Nej. Plan A virkede ikke, men heldigvis er der 25 andre bogstaver i alfabetet. Jeg forstår den stadigvæk ikke. Plan A, plan B, plan C. Skal jeg gå videre? Nå. Forstår du den nu? Ja. Nu hvis YouTube ikke ved, hvad fanden du på med en. Den skal jeg have. Hvad skal du Ja. have? Nu er jeg en rig mand, som jeg allerede er i forvejen. Jeg kan slå mig den her stok her. Men jeg tænker bare, ham der dræbte mig, hvad fanden kan han komme ind i mit hus? Det er jeg ikke til at forstå. Det var helt at blive lukket ned. Ingenting tilbage. Hvad fanden laver du her? Okay. Du skal stå og kæmpe mit hus. Der tager jeg lige, og den tager jeg lige, og den tager jeg lige. Der tager jeg lige det her ud.
derhen. Og der, og der, og der, og der. Sådan. Sådan her. Det er en god idé. Hvis man har sådan en her. Hvor er han? Sådan her op. Nej. Hvad fanden kan jeg gå ind på? Der er nogle folk hernede. Wait, fuck, er det det? Og der er en okay stack. Men jeg har også okay stack. Så jeg kommer bare gøre. Jeg håber jeg kan. Nej, jeg kan ikke lide. Okay, jeg står altså hernede dybt. Det er noget dårligt med nok andre. Er det dårligt? Helt seriøst, er det nok andre? Jeg prøver at komme ind i min base nu. Der. Så er jeg lige. Der er jeg lige ud. Wow, med de kraftige ud. Det er svært, altså. Jeg tror, det er svært at komme op på min base af. Er det et lille sværd? Det skal være herovre. Nå, det der! Altså, det er meget svært ind med det. Der er Martin til at spille et minigame sammen. Ja, så er det der kan jeg lige sige for en. Det vil jeg. Okay. Wow! Nu læg det der. Og så skal jeg have den. Hvad er det vildeste svært på mig? Sådan. Og så skal jeg lige have isten. Sådan. Så kører vi. Så er vi ude i den vær. Og nu skal jeg altså tage det rigtigt. Der kom. Det er over den anden side. Det er svært. Hvor fanden kan jeg komme ind i min base? Hvordan kan jeg komme ind i min base? Alt det bliver lukket. Men jeg stadig godt komme ind og nakke mig. Det er det, jeg synes, der er fucking sært. Jeg kan stå ind og nakke ham. Og han bor herovre, gør han ikke? Hvad fanden bor han? Lasse, der kom nye håndpistoler. Ja. Ja, der kom 2 nye håndpistoler, det er slet ikke lagt mærke. Jeg venter lidt. Jeg har fået en ny håndpistol, Lasse, den skal jeg prøve. Jeg har aldrig nogensinde set den her før. Derovre. Lasse, der kom en mini, der kom sådan en hurtigskydende lille en. Hvor er den der på burst? Sådan en håndpistol. Hvis jeg ikke forstår det der, så kan vi ikke base på, og så dræbe mig. Det jeg ikke forstår ved det. Det er svært. Det er bare ud med det. Og så vil jeg hellere have det der. Sådan. Og så Angel. Jo, der fik jeg. Men han. Den med. Sådan, nu har jeg ildmask på. Og jeg har svært med. Når de samarbejder, det er der, hvor Timer. så lige er der nogle nye maske på. Den er rigtig god. Så nu har jeg 3 eller 4 masker på nu. Og så kan jeg det der. Det der. Væk med det. Men nu går jeg bare ud og nakker andre. Med mit lille sort. Herfra. Så gå ned. Jeg kan godt smide mig ham der. Så går jeg op. Og så går jeg ud. Okay, hvad for en base var der i? Jeg går her. Så går jeg ned. Du skal ikke nå at løbe. La la nu går jeg væk. Okay, jeg mejser fest. Sådan, nu skal jeg så i festen. Det er rigtig dumt, hvis jeg kan vinde det. Jeg har vinde det. Så. Jeg har de her æbledybet.
Så. Det er Benny, der ejer den her. Benny, mand. Fuck det dig. Det er dumt, at du ikke har vinduer på. Altså, det er rigtig dumt. Der er ikke engang vinduer på. Nu prøver de at flygte fra mig. Først dræber vi ben. Så bagefter dræber vi ben. Og så dræber vi. Nej. Den næste måde at nå op før ham, det er den her. Den er den nu. Og nu er ned under. Hvad fanden? Hvad base er det her? Og det er hans base. Okay. Nej, det får du ikke lov til. Okay, vi kan ikke kæmpe. Men de står i det. Vi kan hellere flygte fra mig, i stedet for at kæmpe. Det synes jeg er så dumt, det der. Nå. Jeg har ikke deroppe. Eller nej, jeg har ingen der. Jeg tror, han har taget springen ned. Jeg tror altså, han har. Jeg har en indgang. Jeg tror, jeg fyrer lige lidt for dem. Der er en lille kugle, der skal dø. Så gør vi igen. Det er Svepsis Spacey, og det er mig. Så I ved det. Det er Boomdamage. Nej, blot. Han er ikke. Det er her, hvor han står. Og han står herinde lige nu. Men jeg tænker, hvordan kan han gå ud af det der? Kan han gå den rundt i den måde? Ikke. Men ingen bedst. Den her vil jeg gøre så vil du ikke starte helt forfra? Det kan jeg godt. Men ikke lige nu. Er det ikke kedeligt at have alle de ting? Jo, det er lidt kedeligt, når du har alle tingene og alle de. Det er lidt kedeligt. Men det sjove er, at du kan bare blive rundt og gøre, hvad du vil. Der er ingen, der kan tage det. Det her, det går bare rimelig det kommer ned. Han står der. Hvor er de spring mod mig? Fint, så ikke. Så ja, han skal altså have vinduer heroppe fra. Det er derfor, jeg har det. Det er derfor, jeg har vinduer i. Han står herovre. Han står der. Jeg så ham. Jeg ved ikke med jer. Jeg så ham. Okay, han bruger en isstav. Og jeg bruger det skarpeste våben i hele spillet. Jeg står nu væs, og der er kun én. Der er faktisk to, og har næsten mit spil. Det er godt. Jeg kan godt komme ind. Hvad hedder det? Jeg fik træt. Jeg kom træt i siden. Jeg fik lukket det der. Og den lukkede. Nej, det er den ikke. Det er den ikke. Nej, det der står du der. Nej, får du lov til. Det er sjovt. Jeg har den ikke lukket. Så går jeg ud igen. Nu går jeg ind igen, og så flækker jeg ham. Tror du nu ved han? Tror jeg godt han ved, hvor jeg kommer ind på. Det går han ikke engang. Okay, nu skal jeg lige holde afstand her. Jeg tror han vil gerne have. Jo, det vil han også. Så venter vi. Vi venter. Flyver han. Han tager det stærkeste svær og gode napper. Men det får du ikke lov til. Så jeg tror jeg bare. Snap. Det er med dig. Muhahaha. Han dræber bare ud. Det er sjovt det her. Jeg tror han godt, at vi bliver fandme bedre. Med den han lukker den ikke engang, så han kan få lov til gratis ud ind. En space. Nu tror jeg bare, at jeg vil stå heroppe. Jeg tror bare, at jeg vil stå i luften.
jeg starter så. Okay, han subscriber kun, men han laver et video til YouTube. Det lad os se Simon. Ready. Roblox. Jeg spiller også Roblox, og jeg har filmet det. Og jeg er stadigvæk ikke at være filmet det, men jeg vil nu sige hej og tak fordi I så meget.